velkommen til KR Projekt. Jeg har lige fanget Christian Hamdrup Rasmussen her efter etappen i dag. Vi skal se på her. Sådan der. Ja, det er fint. Ja, hvordan synes du så etappen var i dag? Vi lagde hårdt ud. Vi startede med synopsen på den første del af etappen. Det gik hårdt op i bakken i starten. Det var virkelig svært at komme i gang med det. Men så snart vi nåede op på toppen, og det begyndte at gå nedad igen, så gik det hele som om, at ja, det hele gik bare perfekt. Hvad synes du så, det gik lidt senere på etappen? Der nåede vi videre til produktet. Meget hård bakke. Det gik rigtig stejlt op på bakken. Men som på første bjerg, så når vi kom op på toppen, og det begyndte at gå nedad igen, kunne vi sætte den op på det hårdeste gear, og så gik det bare godt. Det er jo godt at høre. Hvordan forventer du etappen der i morgen? I morgen bliver det meget hård etape. Der er nogle enkelte bjerge, men det er hårde bjerge, og det er en lang rute, vi skal ud på. Specielt starten, hvor vi skal lave produktet også. Men slutspurten, det bliver godt nok hårdt, når vi skal fuldende vores slutspurt med synopsen. Vi går efter etappen i morgen. Det må jeg indrømme. Ja, det er godt at høre. Så vil jeg gerne sige tak, fordi I gad at se med, og jeg håber, at vi ses i morgen.